Det her, det er Monte Carlo. Det her, det er MC Olli. Og det her, det er vores freestyle rap show. Jeg har oplevet freestyle rap med MC Olli og Monte Carlo første gang til en 50-års fødselsdag, hvor det var så inspirerende, så jeg bookede dem til guldbryllup efterfølgende. Første gang, det var til en privat fest, en konfirmation. 2 gange på min arbejdsplads i Undervisningsministeriet. Det var simpelthen det bedste underholdning, vi nogensinde har haft i alle de år, jeg har været med til julefrokoster i politiet. Det bliver ikke sidste gang, fordi showet tilpasser sig jo publikum, så det er altid forskelligt. Selskabets holdning til det var vild begejstring begge gange. Der var aldersgruppen fra 10 til 80. Det rammer utrolig bredt. Sådan elsker jeg, og når man altid har været i hjælp i klassen, så er det fandme et stort øjeblik at møde Bent Madsen. Ja, Bent Madsen! Det handler om dem, der sidder i salen. Det er historier om dem selv, med få ord på en sjov måde. Vi starter med at stille MC Olli et spørgsmål. Overtal på det der billede. Her har du altså nogen, der får et stikord af selskabet, og i løbet af ingen tid har de lavet en sang om det. Og det gjorde de, så folk var målløse. Hvem spiller de mål? Jeg tror, det er Brasilien. Det kan godt være, at I skal sige, at jeg skal gå igen, men hvis det er Brasilien, så er jeg ret sikker på, at det her får 98. Det var dengang, han spillede i Frankrig. Den kamp var en totalt god. Det var super nu, om Danmark endte med at tabe 3-2. Jeg på trods af, at det blev snakket om show bagefter. Altså folk kom jo hen og dunkede mig på ryggen og sagde, at det var bare helt fantastisk. Og hvor var det sjovt, og hvor var det anderledes. Nærværende. Tilskuerne blev en del af showet. Første klasses underholdning og meget intelligent. Ved at tænke så hurtigt op i sit hoved, at der kommer noget utroligt fornuftigt ud på et splitsekund, som siger andre mennesker noget. Det er en kunstart, som fortjener virkelig opmærksomhed. Nu skal vi sige en anden gang. Bare ikke så langt. Så bare hvis vi har brug for noget rap til et firmaarrangement.